Og mit headset, skat. Ej, jeg vidste, du ville spørge om det. Ja, det er sgu da klart. Der, hvor du har lagt det. Men se, det er min... Jeg bor sammen med min mor, I guess. Hvad mener du? Ej, nu går jeg bare ikke. Nej, skat. Ej, seriøst. Og folk spørger, hvordan folk ikke forstår vores humor på TikTok. Altså, bro, det er altså også lidt kryptisk, not gonna lie.